mere farve på. Nå. Vi starter med nummeret. Ja, jeg er ved at lægge tøj op. Jeg har fået mig en ny profession. Jeg skal være skrædder. Ja. Så kæft, mand. Altså, vi er ved at gøre klar til 10 minutter til starten på 100 km her på Tour de Midtjylland. I er alle sammen, der har hørt det nede bagved. Husk nu, I kører på færdselslovens regler. Og pas nu godt på hinanden derude. 2, 1, go! Hvis I ikke opdagede det, så er vi til Tour de Midtjylland i det bedste cykelvejr, man kan få i Danmark. Ja, det er fedt. Hvad siger du, René? Jamen, det er bare, vi startede, men vi var ikke engang nået til 6. Så kom der bare en by. Så nu er skoene fyldt op. Men fedt er det. Det er mega fedt. Så jeg håber lidt på, at jeg kan få noget at filme lidt. Fordi det øser ned. Det er noget lort. Det er lort. Du skal altid stole på, hvad jeg siger. Yep. Vi er på vej ind mod Gammelry, og vi har kørt 51 km. Så det går stadig ikke. Hvad er det godt? Åh, der er mazarinkage. Åh, kæft. Maxen, den har vi pakket væk. Den er der ikke særlig alligevel. Det var lige hurtigt ind igennem depotet. To glas cola, en kage. To kager. To kager. En til hver ben. Og så er det så er vi halvvejs nu. Yep. Yep. Og solen skinner. Jeg har altid sagt, at jeg gerne vil have en medalje. Jeg har mistet dig, da jeg kom. Hallo? Ikke fordi det er længe. Hvad? Lige husk at stoppe. Dude! Nu stopper den ikke selv. 100,9. Nej, jeg har ikke engang kørt 100 nu. Så! Må du hen til rundkørselen? Nej, fuck det. Okay. Gem. Nej. Fuck. Fedt, mand. Okay, kæft, mand. Hallo?